Vinduesviskerbladene udskiftes på sædvanlig måde. Med tændingen til og motoren slukket, skal viskebladet sænkes helt ned for at gøre bladene fri af motorhjelmen. Løft viskearmen og tryk tappen ned ved at trykke på hver side og skub bladet langs armens akse for at frigøre krogen. Du monterer bladet igen ved at skubbe det langs med armen indtil det klikker på plads, kontrollerer at det er låst korrekt og sænk viskearmen.